Hej, jeg hedder René, og jeg er den danske discgolfgut. I dag er jeg kørt til Ringsted for at prøve den her 12-hullersbane, der skulle være hernede omkring Ringsted Sportscenter. Det skulle være sådan lidt en blanding af par 3 og 4 huller. Det længste hul skulle være 146 meter, det korteste skulle være 31. Så med det ifølge UDisc. Jeg tager den fulde taske med i dag. Ja, simpelthen for at have lidt variation i disk, jeg har med. Lad os se på det. Ja, så har jeg fundet første teested til banen. Teestederne er 2 fliser i jorden. Jeg har fundet de 2 første her, der er meldt gule. Og vi ser så, om der er, vi får så at se lige om lidt, om der rent faktisk er nogle lidt længere op. Første hul skulle være 105 meter ifølge UDisc. Kurven står heroppe til venstre. Man kan se den lige på kanten af bygningen her. Man skal være opmærksom på børn, der godt kan lege ude på græsplænen herude, så gå lige hen og lige kig om der er nogen, før du kaster. Lige ind i et træ. Ja, det viser sig så, at jeg rent faktisk har fundet rød tee, som er lige her rundt om hjørnet. Ligesom andre steder sidder der i Ringsted også en pil i bunden af kurven, som peger videre til det næste teested. Desværre så er kurven løs, så pilen kan man ikke rigtig helt stole på. Det næste teested er på tværs over parkeringspladsen og ikke over i boligkvarteret over. Hul 2 skulle være 60 meter langt. Kurven står lige hernede bagved mig. Og jeg tror, at man skal være opmærksom på, at det ligner noget parkeringsplads, der er lige her til venstre. Så der kan selvfølgelig godt være parkeret en del biler der. Herinde til højre ser det ud, som om der er sådan en fritidshjem. Så der skal man selvfølgelig også lige være opmærksom på, at der ikke lige render nogen rundt, man kan komme til at kaste ind på. Ellers så et rimelig åbent hul. Oplagt for dem, der har lidt distance til det, en forhånd, så man lige kan skibe ind til kurven. I højre side står der lidt træ i vejen. Hul 3 skulle være 31 meter. Der er børn, der står på skateboard lige her bagved. Der ligger sådan en beachvolley bane her også. Der er rigtig mange aktivitetsmuligheder her, så det er meget fedt. 31 meter lige heroppe bagved mig. Det bliver en forhånd med en harp. Det var et fæsenkast. Hul nummer 4 skulle være 69 meter ifølge UDisc. Kurven er lige herovre til venstre. Man skal være opmærksom på stien nede bagved. Der er ikke markeret noget med OB. Jeg er ikke engang sikker på, at man overhovedet kan markere de der OB-felter eller noget i UDisc. Det ville faktisk være fedt, hvis man kunne. Nå, der er ikke markeret OB derovre. Jeg kigger selvfølgelig lige efter på Ringsted Centerets eget banekort, når jeg kommer hjem, for at se, om der er OB på stien eller noget. Jeg tror, det vil være smart at spille med OB. Man skal selvfølgelig også være opmærksom på boldbanen, der ligger over til højre herovre, at man ikke får rykket noget derind over. Der er ret meget aktivitet hernede i dag. Der er en lille smule modvendt, så jeg tror, vi lige vil opgradere til det.
tror, jeg dummer mig selv ude her. Jeg ligger i hækken over på den anden side af stien over. Kurven er sådan en kurven er sænket i jorden. Hul 5 skulle være 73 meter ifølge UDisc. Her skal man selvfølgelig både være opmærksom på fodboldbanen inde på venstre side, hvis man kommer til at lave en høj hejser. Der står selvfølgelig nogle pæle her også, det går selvfølgelig kun ud over din disk, hvis du rammer dem. Men ja, kurven står op bag ved pæl nummer 2 deroppe, eller mast nummer 2, op bag grættet derude. Jeg tror, jeg vil prøve at lave bare en hejser udenom til højre her, for at være lidt safe. Ja, hul 6, 146 meter ifølge UDisc. Det her det er indtil videre i hvert fald det mærkeligste hul på banen. Der er beskrevet når man ser banebeskrivelsen på PDG's hjemmeside i deres baneoversigt, så er hullet også beskrevet som, at her skal man ikke lige kaste, når der er nogen inden for fodboldbanen. Det er noget med, at discgolfbanen blev lavet før der kom det her hegn op rundt om fodboldbanen, sådan så det var lidt nemmere at komme til at spille her. På grund af hærværk, så har man så været nødt til at spære endnu mere af. Eller det vil sige, der har været hegn rundt om hele tiden for at holde bolde inde, men der har været huller flere steder, så man har kunne komme ind på banen. Men det er et super mærkeligt hul, fordi banen er tegnet som, at man skal spille op på hjørnet hernede. Lige her bag ved mig. Og så til venstre op langs med fodboldbanen, men hegn går helt ud i træhegn derude, så man skal faktisk i princippet kaste ind. Man skal i princippet kaste ind på fodboldbanen, og så står kurven herovre til venstre herinde, godt inde på banen. Ja, hej. Det er så mig, René, fra Fremtiden igen. Lad os lige kigge i gang på det her banekort en gang til. Det viser sig, at man skal faktisk bare kaste op for enden af hegnet, og så skal man over og ligge safe over på græsset, der er imellem kunstgræsbanen og det yderhegnet. Der har i sen tid været en dør, man kunne komme igennem deroppe. Hullet er bare ret svært at spille på den måde nu, fordi det er en ret smal fairway, man ligger over på. Men jeg gør simpelthen det, at jeg kaster ind over banen og bare spiller den, som om græsplænen ikke er OB. Men kunstgræsset er faktisk OB. Okay, jeg tog heldigvis fejl. Jeg troede, den port, der var her, også var låst. Så... Hul 7 skulle være 54 meter ifølge UDisc. Kurven står hernede, nede for enden. Man skal være opmærksom på, lige bag ved kurven, der er der en sti, der går på tværs, og den er rimelig blind, som man nok kan se, i hvert fald fra højre side. Ja, fra venstre side kan det også være lidt svært at se, om der kommer nogen cyklerne. Så er der nu nogen... Er I nu to herude, så måske sende en frem lige og holde øje, hvis I er lidt bange for måske at rent faktisk gå langt af på. Det er jeg ikke. Der er lidt modvind, så lad os se, hvad vi gør. Hul 8, 150 meter på 4. Kurven står lige heroppe, et godt stykke op ad alene. Man skal selvfølgelig være opmærksom på, der er fodboldbanen herinde til venstre. Der er så godt nok et hegn, men der kan være nogen, der er på vej ind på fodboldbanen. Så vær lige opmærksom på det.
Og i højre side er der nogle fodboldbaner, hvor der ikke er noget hegn, så kommer man til at griblogge over, så kan man også godt komme til at ramme nogen derovre. Jeg kaster bare noget, jeg tror jeg kaster på den her Burst Fury, der er lidt modvind. Det viser sig, at den her er faktisk okay til den her smule vind, der er her i dag. Så længe den ikke er bidt ind, så går det. Hvis man lige ved, hvad man skal kigge efter her, så kan man lige nøjagtigt se kurven igennem hegnet. Så jeg tror lige, det bare bliver en stille hejser op til. Hul nummer 9, ja. 72 meter ifølge U-Disc. Tunnel shot lige på. Jeg havde godt nok til noget tænkt mig at sige noget om den der mulige hejserrute, der var udenom. Den fik jeg så demonstreret i stedet for. Hul 10 her, det er måske nok et hul, hvor man skal overveje at kaste med vilje ud på fodboldbanen her. Hullet er jo også blindt, så man kan ikke se ikonen fra Thisted, da man skal rundt om hjørnet på bygningen. Så gå lige ud og kig og se, om der måske står nogen dernede, få en idé om, hvordan hullet ser ud. Jeg har ikke selv set hullet endnu, så jeg gør selvfølgelig lige det, at jeg lige render ud og kigger. Og så vil jeg nok kaste noget godt ud til højre herude. Her er der selvfølgelig masser af plads til griblog. Jeg tror selv, man bestemmer om græs, om fodboldbanerne og OB. Man skal selvfølgelig være opmærksom på, om det spiller folk derude. Meter. Man kan ikke se kurven på kameraet, men går man lige et par meter eller en meter ud til højre for tien her, så kan man se den oppe i det lille hul, man måske lige kan fornemme, der står den op. Den eneste linje, jeg lige umiddelbart ser her, det er at kaste en hejse ud over. Der er en vej herude til højre. Det er rimelig tydeligt at se, om der kommer nogen eller ej. Der er selvfølgelig det her høje græs, som man godt kan få lagt en disk eller to i. Banens sidste hul, 55 meter ifølge U-Disc. Det er endnu et af de her huller her, hvor udviklingen måske har glemt banen lidt. Jeg kan finde den ene tigesten her. Det ser ud som om, at de træer, der er til højre for mig, det er noget, der har været her før banen blev lavet. Så jeg antager, at tigesten skulle have været ude til venstre, ude i græsset derude. Altså den anden tigesten. Så jeg tiger ud her lige ved siden af den her sten her. Kurven står her nede bagved. Igen nede bag ved nogle træer, så det ender med at blive lidt, kan godt gå hen og blive lidt blindt. Et stykke nede bag ved kurven går der en sti her, men det ser ud som om der er et stykke dernede. Jeg ved ikke, hvad der er på højre side, men hold den i venstre side, så er vi søl. Nå, imens jeg lidt ruller kameraet ned her,
Jeg dummede mig lidt her, fordi jeg glemte faktisk at finde mit opshot. Men opshotet havnede der. Det var så 12 huller herude i Ringsted. Ja, meget hyggelig bane. Så længe der ikke er nogen spillere på fodboldbanerne, så er der jo masser af plads til at bolde sig. Spiller man efter kl. 18 om aftenen, kan man heller ikke spille hul nummer 6, men det er heller ikke det store tab, hvis man spørger mig. Ellers nogle fine huller, hvor der er en god blanding af korte tekniske huller, altså korte huller, som er fine for sådan nogle nybegyndere som mig, der ikke kan gasse så langt. Og også nogle, der er lidt længere, hvor man kan få lov til at slå sig lidt mere løs. Der er 2 tee-steder til alle hullerne herude. I U-Disc er der kun oprettet det lange. Men kigger man efter, finder man de lange tee-steder efter kortene i U-Disc, så kan man også relativt hurtigt finde de korte tee-steder. Ja, hyggelig bane. Når du alligevel enten kører mod vest eller mod øst, så hop lige af motorvejen, hvis du trænger til en lille pause, og spil den her bane her. Den er også vældig hyggelig. Vi ses i næste video.